Hej allesammen. Hej allesammen. Og velkommen til Rådgrummet Flødegamers Let's Play Minecraft med Axel og Peter. I sidste episode der var vi i gang med at færdigbygge vores bunker, og den skal vi lige bygge helt færdig nu. Det vil sige, at vi skal have noget uld og sådan noget. Ja. Har du en saks, Peter? Ja. Jeg skal også have noget mad. Har du noget brød på dig? Nej. Svin. Har du lagt det hele i køleskabet? Ja. Går jeg lige op? Nej, jeg spiste det hele. Jeg lavede festmåltid for mig selv. Arh. Ja. Kan vi også snart skulle lave en kage? Jeg har egentlig lyst til en kage. En kage? Ja, kunne det ikke? Vi har ingredienserne, så... Ja. Vi kan smide sådan noget ned i bunkeren der. Sådan en festkage. Eller overlevningskage. Kald det, hvad vi vil. Kage. Kage-kage. Ja, kage-kage. Først noget, også noget brød her. Det kunne også være, at vi snart skulle lave nogle rum til farmen derhenne. Altså. Vi skal også lave nogle gæsteværelser oppe ovenpå. Der er så mange ting, vi skal. Der er så mange dejlige idéer, vi har. Det er helt fantastisk. Men ja, havde du sagt? Ja, jeg er i gang med at klippe for. Fint nok. Men hvis det var jeg det, jeg tænkte på, at vi kunne få bygget sådan til farmen. Fik sådan nogle små rum til nogle af de andre ting. Altså, vi skal jo primært bare have køer. Vi bare en farm ved siden af. Jo, en lille farm. Altså et lille stykke til fårene, og et lille stykke til nogle grise. Eller det er folden, det er ikke en farm. Farmen ja, til den. Og så, vi mangler da en dyr mere, gør vi ikke? Høns! Høns? Jeg ved ikke lige, hvad vi skulle bruge høns til, men det er jo, vi kan spise dem. Eat dem. Nej, vi skulle ikke have høns, de larmer for meget. Jo, jeg vil gerne have høns. Jeg vil gerne have en lille hønse. Jeg vil godt have høns! Lille hønsehus. Men jeg tænker, sådan 6 får, det ville være primært meget godt. Ja. Bare til at stå og skabe uld til os. De skal bare have et stort område, så de kan spise græs. Hvor fanden er det tredje får? Vil de gerne have det her egentlig? Hvad vil får gerne have? Gulerødder eller? Nej. Hvid. Er det sikkert? Den her følger sgu da ikke efter mig. Hallo? Eller er det gulerødder? Det jeg ved ikke. Vi har ikke gulerødder eller hvid. Nej, vi burde faktisk gå på Avenger, sådan så vi kan finde. Hvad fanden er det herinde? What? Det er bare, der er sådan en hul ind. Men der var ikke noget. Er den gået herop, det der lorte får? For jeg har ikke nok lige nu. Jeg mangler 2 stykker mere. Får! Der var du. Kan du så blive på din plads? Vi skal have lavet en fold til dem. Jeg fik 6 stykker her. Her, Aksen. Fint nok, vi skal bruge mere end 6. Vi skal også bruge til bødler og sådan noget. Åh, for helvede. Der er til sengene der. Ja, det går jeg ned og laver. Spis i fucking møgdyr. Nej, det mente jeg ikke, selvfølgelig. Jo, jeg gør. Der er kul der. Spis! Pas nu på, at du ikke rammer den. I'll be back. I'll be back. Man kan ikke sige, det lige så sjovt på dansk. Jeg kommer tilbage! Nej, det kan man faktisk ikke. Au. I am the Terminator. I'm the Terminator. I'm the Governator. Ja. Yeah. Jeg går herind, hvor der ikke er. Han er begyndt at være med i mange film igen. Har du lagt mærke til det? Nogle af de nyeste film, der kommer nu, der er han med igen. Fedt nok. Han er jo selvfølgelig heller ikke præsident med. Han er ikke Governator. Han har aldrig været præsident. Governator. Er 2 billeder ikke nok? Jo, det er nok. Jo, det er nok. For jeg har 2 uld. Hvordan er? Den der, og den der, der. Okay, lidt spoiler alert, men Max, vi burde nok også tænke på, hvad vi har for os specielt til vores 10.000. Ja, til vores 10.000 subs. Jeg ved ikke, om vi skal lave et eller andet i Minecraft. Jeg har overvejet noget med et giveaway eller et eller andet. Ja. Det er jo traditionelt. Sådan noget tegne-giveaway. Men, altså, jeg tænkte, noget som vi har sagt, at folk kunne gøre, som de aldrig rigtig har gjort. Sådan noget med, at de skulle tage et klip. De skulle finde en video, ikke? Så skulle de tage et screenshot af den. Og så skulle de, eller de skulle, der er sådan et klip ind, så skulle de vælge billedet. Og så skulle de sætte talebobler på og få det til at være noget sjovt. Det kunne være meget sjovt, ja. Det var i hvert fald til giveaway, tænkte jeg. Men det snakker vi om, når vi lommer lidt tættere på. Kan du ikke smide nogle pinde til mig? Nej. Jo, jeg skal bruge nogle pinde. Tak. Sådan der. Jeg vil gerne have en creeper hængende herinde. Problemet er, at det er næsten mig, der burde vælge billeder, fordi det er mig, der filmer jo.
Ui, det skal det være. Det er Kung Fu manden. Jeg tror faktisk, det er de samme billeder på... Haps. Og vi skal have det der med den der creeper, der kigger. Og det var ikke min. Jeg vil have det med creeperen. Er det et 4 pladser? Nej, det er et 2 plads. Jamen jeg tænker, vil det ikke være dumt? Det vil se meget grimt ud, at der ikke er en 4 plads, der hænger der. Det der, det ser faktisk godt ud. Ja okay, det er fint. Det gør vi. Er det også sådan en lille potteplante og sådan noget på din? Ja, bare en meget pænere potteplante. Ja, det er sådan, så er det sådan ligesom om, at man er et sted, når man sidder hernede, og jorden er forsvundet. Og ved du hvad, Axel? Hvad? Godnat. Så godt. Jeg synes, jeg føler, at jeg ligger for tæt på dig. Sådan er det, når man sover nede i bunker. Sådan er det. Skal vi gå ind i der? Yes. Åh oh, nej. Let us go in nether. Jeg skal lige have noget mere mad med. Vi bliver nødt til at... Normalt er vi mega dårligt forberedt. Vi skal stadigvæk prøve at have de der... fucking åndssvage ting der. Ja, de der hoveder der, sådan, så vi kan få den der ting. Ja. Jeg skal faktisk lige se, om det er livspotion, man laver med de der ting, der vi hedder. Jeg ved ikke, hvad det er, man laver med. Har vi ikke en flaske med vand mere, eller sådan noget? Nej. Hvad er det, jeg leder? Jeg skal af med nogle af alle de her ting, jeg har på mig. Jeg kunne lave et der brød. Der var en flaske der, tak. Haha! Haha! Der kommer bobler herinde! Okay. Hvor meget af mad har vi egentlig? Noget i hvert fald. Pænt meget. Ingen effektivitet. Jeg skulle da lige putte sådan en der i. Akavet elixir. Prøv at putte noget hvide i. Nej, det kan man ikke. Har vi ikke nogen gnasttårer? Jo. Den prøver jeg at putte i. Jeg har taget den. Okay. Bare putte en i. Nu kommer der alt muligt kommentarer om, hvor tartede vi er. Ja! Men hvis det ikke lykkes, hvordan, så må I godt skrive, hvordan vi laver en livspotion. Ja, selvfølgelig, vi kan også bare selv finde ud af det, men vi tager altid gerne imod hjælp. Ja. Nå, jeg har rigtig mad på mig, og jeg har... Åh, vi har lavet den! Hvad er det? Regenerering, det er liv. Fedt! Jeg tager 2. Så tager jeg 1. Nej, eller hvad hedder det? Ved du hvad? Put den i kisten, så gemmer vi dem, så vi skal slås mod den der boss der. Vi kan jo sagtens lave flere, Axel. Vi har kun en knast, tror. Okay, bare gem dem. Okay. Okay, vi fik faktisk... Kan de egentlig stables? Nej, det kan de ikke. Nej, det kan de ikke. Så vi skal faktisk have en kiste, der kun er til elixir inde i køkkenet. Ja, nu kan vi... Ja, det, okay. Det kan vi bare lave. Det er næste har en. Step. Kom, vi skal... Det er min minecart. Jeg kan godt lide, at du bare bliver stående i luften her, Lok. See you later, alligator. For meget crocodile. Kører minecart sang, kører minecart sang, kører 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 minecart sang, kører minecart sang, kører minecart sang, kører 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 minecart sang, kører minecart, kører minecart, kører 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 minecart sang, kører minecart, kører minecart, kører mine sang. Du skal se mig, jeg sidder og vifter med armene, når jeg synger den. Det er totalt dumt. I'm here. Det her, det er altså også gode tider her. Meget. Vi kan ikke tro, jeg er træt. Nej, det tror jeg da. Det er bare en isolation. Vi har også bare mega mange, så mange ressourcer har vi dog heller ikke her. Vi har faktisk en masse redstone. En masse ben. Ja, yeah, bones! Men der er noget herinde. Der er min farm til svampe. Hvordan virker den? Den virker fint. Det ser sådan ud, ja. Det kunne være, den skulle tømmes egentlig, men fuck det. Nej. Så høj er vi heller ikke på svampe. Vi er mere. vi er høje på. Brød.
på rød grød, ja. Åh, har du set? Seriøst. I, hvad hedder det? I Barrasso, ikke? Man kan seriøst få en ice blend med rød grød smag. En hvad? En ice blend med rød grød smag. Okay, det lyder voldsomt. Det lyder fucking luksus. Axel, er du kommet? Ja, jeg er inde. Jeg er herovre. Kan du tage mig? Pas på! Det er samme bug. Jeg kan ikke se dig før her om et stykke tid. Nej, jeg kan se dig. Ah! Jeg er lige foran dig. Pas på. Bare løb. Pas på, du ikke falder i lava. Hvad hvis jeg nu gerne vil? Kan du se mig nu egentlig? Jeg er lige bag dig. Nej, jeg kan ikke se dig nu. Hvad med nu? Nu kan jeg se dig. Solsen. Ja, fucking. Jeg elsker det. Jeg hader det. Hvad har Axel? Woohoo! Taktikken med at løbe og så hoppe, sådan, så man bare kommer hurtigt frem. Ui, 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 ui. Oh god! Hvad sker der? Oh! Hvad laver den der? Undskyld, jeg spørger. Jeg ved det ikke! Men den droppede sådan en stav. Nå, tag det. Jeg ved aldrig, om man får brug for det. Nedad. Ja, okay. Sir, yes, sir. Do what I told you to do. Oh, nej. Okay, det var lidt hen. Åh, jeg så en god film i går. En verden udenfor. Det er altså en god film. Verden udenfor. Det siger mig et eller andet. Sådan, det handler om nogen, der sidder i fængsel næsten hele deres liv. Ja, det lyder trist. Yes. Det er det nok også. Men de er blevet idømte livstid, jo så. Og i USA tager man det jo bogstaveligt. Livstid, ja. Livstid. Danmark er livstid 16 år. Woohoo! Det kan man ikke kalde det mere, jeg synes bare, man skal kalde det 16 år. Kalde det 16 år, ja. Det er egentlig latterligt, man kalder det livstid. Det har jeg aldrig forstået. Det er livstid. Nej, det er det teknisk set ikke, fordi det er kun 16 år. Svampe. John vil blive glad. Hvorfor er der aldrig... Noget som helst. Det er fordi, det er en lorteborg, den her. Det må man godt. Det tror jeg faktisk, det er. Den er totalt begravet. Okay, vi går ud og leder efter en ny borg, Axel. Ja, lad os gøre det. Den her var lort. Vi har sådan fundet en gang. Woohoo! Bum, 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 bum. Må hellere gå normalt og spare på vores mad. Nej! Okay, fuck det. Det er jo lige de der grise ikke dropper bacon mere, når de dør. Ja, så er det faktisk værd at slå dem ihjel. Det er det ikke længere. Nu giver det ikke rigtig noget, man kan bruge til noget. Forkert vej. Vi kommer sikkert til at bruge 1000 år på at finde sådan en her. Pjat. Nå, okay. Mere. Ja. 363 år senere. Vi fandt en! Woohoo! Okay, vi starter med at gå den vej. Okay. Jeg begynder at lagge, men det er fordi, jeg vil generere verden eller hvad? Jo, det er det nok. Nej, tror jeg ikke. Okay, men lad os komme videre. Men hvor henne kunne der ligge sådan en... En borg? En borg. Gad jeg godt at vide. I have fucking no idea. You have fucking no idea. Okay, fair nok. Virker ikke helt som den her vej i hvert fald. Nej. Men tror du ikke måske... Kunne vi løbe uden den samme vej, som vi gik sidst, ikke? Eller som vi gik, da vi fandt den der borg. Så hvorfor ikke prøve at gå helt udenom eller et eller andet? Hvem er hernede? Uh! Altså, hvor du ikke falder ned i lava, ikke? Det kan jeg ikke love. Okay, jeg tror bare, vi hopper tilbage og går ned. Nej, man kan godt overleve det her fald. Det er lidt dumt at hoppe ned, når man kan gå bare. Det gik fint! Fint nok. Jeg kommer herover. Sådan der. Au.
Au, igen. Okay, jeg skal altså lige have lidt liv. Det skal jeg også. Hvorfor er mit Minecraft så lavt? Axel, borgen er der. Har du fundet en borg? Ja. Okay. Luxus. We are lucky, son of a bastards. Har vi lucky? Jeg bliver lige nødt til at genstarte med Minecraft. Jeg ved ikke, lyden er forsvundet helt fra det. Jeg kan slet ikke høre noget. Jeg kan slet ikke høre noget. Der var heller ikke noget at høre, Axel. Jo, blub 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 fra lava. Ja, okay. Men du har fundet en borg herovre. Fedt. De lyder altså ikke særlig rare, de der pigmans. Kan du ikke se borgen, Axel? Okay, jeg har fundet den. Hvad har vi af byggeklodser? Jeg har nærmest ikke noget byggeklods med. Har du jeg noget har en masse sten. Okay, så skal vi bygge en... Jeg slukker lige noget af alt det her. Så sæt nogle fakler. Okay. We go. Åh, jeg lagde der, du ved. Bare hold kontrol, eller hvad du har sat den på inden shift. Hele tiden. Jeg tager min på kontrol, så kan jeg blive ved med at tage. Det er shift. Shift, det er standard. Jeg synes bare, det fungerer bedre med kontrol. Det kan jo bare være det mig, men... Lys. Jeg har lige brugt mig om sådan nogle trappeopgange som dem her. We have breached the building. Breaching, breaching. Okay, herover der. Ja, okay. Not that fucking way. Efter vi har spillet det der, så skal jeg lige sætte det der lysstyrke op. Det kan du bare gøre nu. Escape indstillinger og så 50% video indstillinger, sæt dem på 50%, det er også det jeg har. Ja, det er efter vi har spillet. Ja. You know, ja. Axel? Ja, I know. Hello. Jeg kommer nu. Der er en knast derude. Nå, lad den bare være udenfor. Vi kan skyde den her. Andre. Godt gjort. Good kill, good kill, good kill. Okay, den ramte ind i gangen her, eller hvad? Ja. Yeah. Vi leder efter de der med... Der er lava ovenover, så lad os lige passe på det i hvert fald. Ja, det er ret tydeligt, der er lava derop. Hvor gik Axel hen? Ja, jeg gik bare op ad trappen herovre. Jeg troede faktisk, det var bag mig. Jeg er herovre, kan du se? Kom. Hvor er de der skeletter egentlig henne? Det var fuldstændig sindssygt. Jeg ved det ikke her. Har vi ikke været her før? Jeg synes, det her det virker meget bekendt. Det ligner noget fra et sted, vi var i en livestream. Ja. Men dog ikke helt, men jo, det ligner ret meget. Der er ikke noget herinde, tror jeg. Nej, men der er dem der ovenpå, pas på. Ja, jeg gider ikke engang lege med dem. Det er da utroligt så svært, det er at finde den der skole. Ja, det er fuldstændig åndssvagt. Hvad er det der? Det er kvarts, tror jeg. Neder kvarts, det skal vi i hvert fald have. Hvad er det? Det er kvarts. Jeg ved ikke, hvad man kan bruge det til rigtigt. Jeg tror, man kan lave kvartsblok ud af dem. Pas på, der er lava ovenover os. Er der ikke? Nej. Jo, der er. Jamen, ikke noget, der ryger ned i hvert fald. Nå, okay. Min hakke døde, jeg kan ikke. Bare kom, lad os komme væk herfra. Lad os gå den her vej. Ja. Ui, læk. Sorry. Det er, når den renderer, jo. Eller når den læser verden ind, der er mere kvarts end nederkvarts. Jeg går lidt fremad, jeg scouter lidt, Axel. Fint nok.
Okay, okay, jeg skulle nok bare lade være! Hvad sker der? Det var fordi, der var blokket lavaen, det var blokket op i luften, så tænkte jeg, kan det være rigtigt? Og så prøver jeg at hakke den blok ved siden af, så begynder det også bare at komme ned i hovedet på mig. Okay, mærkeligt. Nå, vi skal ikke den vej, det var også en blinkede. Ja, det er endnu en seriøs, kunne fik bare fucking få de der hoveder der, fordi jeg synes, det er ligesom ikke Minecraft har gjort, sådan så den der skal dø. Kom her ind, Axel! Løb! Tænk! Fall back! Åh nej, der er en mere spawner der. Skal vi ikke bare løbe? Hey, der er den en! Har du fundet en? God, let's take him down. Droppet han ned? No! Åh, jeg lagger! Seriøst? Lad være. Jeg laggede også der, så... Jeg tror bare, det er fordi, der spawner så mange af dem der. Hold kæft, der var glowstone her. Lad nu være med at prøve at tage kampen op med. Den var herinde. Hey, der er et almindeligt skelet. Tæller det? Au. Jeg tror, at det er det samme slags skelet. Jeg tror bare, det er din fancy... Hey, den droppede en bue i hvert fald. En bue mere. Wait. Skal vi ikke tage tilbage? Nej, vi skal fandme have nogle af de der hoveder der nu. Kom, vi går lige lidt mere rundt. Okay, jeg har kun... Hvor meget brød har du med? 4 stykker nu, så det. Okay, jeg har 1. Og der er mere kvarts her. Blinkede. Det var blinkede, Axel. Nå, okay. Jeg kan høre et skelet. Det værste er, at man skal bruge 3 af de der hoveder der. Måske heroppe, Axel. Kan du lige hakke herop hjem? Lav en trappe op. Det kan være, at de spawner ovenpå også jo. Tænker jeg, der! Der var sgu en. Jeg tænkte nok, jeg kunne høre ham. Okay, hvor er der? Åh! Nothing. Det er en også, Axel. Du tager det der kvarts. Jeg tager det her kvarts. Men hvad fanden vi skal bruge det til? Ja, jeg tror man kan bruge det til at lave kvartsblocks. Ja. Stadigvæk ikke noget. Hey! Man kan lave sådan nogle meget flotte blokke. Det er sådan næsten helt marmoragtigt. Fedt. Så det samler vi bare. Jeg ved ikke, vi kan altid bruge det til at lave et eller andet med. Jeg har bare ikke flere hakker, så jeg kan ikke lige tage det, så det må du gøre. Nej, men jeg tager det herovre. Pas på, ikke? Der ligger også noget her. Pas på af mit mellemnavn. Ah, okay, det var det ikke helt! Au! Jeg vil gerne have et hoved, inden vi kan smutte hjem. Ja, det bliver nok lidt svært. Men det er måske svært. I slutningen på denne episode også. Ja, tæt på. Hvad... Hvis I kunne lide episoden, så giv den en like. Oh yeah! Hvis, det var så min telefon. Hvis I kunne lide episoden, så giv den en like. Og hvis I rigtig godt kunne lide den, så kan I eventuelt få den til foretrukne. Og se den en anden gang. Hvis I nu ikke har subscribe til Rødgrummet Flødegamer, så kan I eventuelt subscribe til vores kanal og se noget af alt det andet, vi laver. Yes, og så kunne I også, hvis I har lyst til at kunne spille med os på et eller andet tid, vi spiller meget Plantside lige for tiden i hvert fald, som I kan spille med i, så kan I altid deltage i Steam-gruppen, som hedder Rødgrummet Flødegamer, der er også et link i beskrivelsen. Så kan I tjekke ud vores Facebook og vores t-shirt-side. Så, hej alle sammen! Ses alle sammen!